Pøbel har talt, gutter. Er du klar? Pøbel har talt. Læs op. Claims. Dummeste spiller. Ingen game. Så sygt. Første stemme går til MSL. Det værste er, at jeg ikke føler det. Men du gør det. Anden stemme går til MSL. Altså, det er ikke det, jeg føler. Nej, det er vi godt klar over. Tredje stemme går til Mundkusse. Hvad? Hvad var det? Det bliver spændende lige pludselig. Mundkusse. Nej! Ja, jeg skal stemme op! Nille. Kom on. Hey, altså, det kan godt være på dit eget spil. Lad os lige tage den. René, hvad vil du stemme? Nille. Jeg stemmer på du. Selv. Jeg har stemt på Nille, og det er af den grund, han er fin nok, når han tænker på sit eget spil. Og det er jo også fint nok, når det er det han skal. Men rotationer og alt det der, det fatter du bare ikke af. Hvorfor? Vi har siddet og aftalt, at for eksempel, det er lidt du andre, jeg roterer til lille grav. Nej, det er at læse spillet. Altså, det er det, jeg tænker, når det er. Det er jo netop læsespil, når jeg løber med lille grav. Når jeg kan læse, at de ikke kommer lille, så skal jeg det er også mest som te og sådan noget. Altså, det er jo ikke fordi, vi er eller hvad? Jeg vil gerne forstå, hvad du mener. Niel, du er en af de bedste spillere, sådan, når du er alene. Når du spiller for dig selv, når du Ja, flexer. præcis. Det er også det, jeg mener. Men jeg tænkte sådan... Ja, taktisk mæssigt, men der skal Nille jo ikke byde ind med noget, så det er fucking ligegyldigt. Jeg ved ikke, Men det var bare det, jeg vil jeg ikke stemme på dig. Men hvorfor har du 2 stemmer, når han er vores caller? Jeg stemmer på Messel. Jeg stemmer på du. Jeg stemmer på Skal jeg komme Messel. med Jeg stemmer på Messel, fordi at nogle gange der får de der hjerneblødninger, så man løber igennem en smoke, når de har echo. Det går være, at jeg var fejl sådan en gang imellem sidste på runden, hvor jeg for eksempel kom til at trænge smoke, men det er bare dumt. Det er virkelig bare hjerneskadet dumt. Det har kun været... Det har været... Du laver tit. Nej, jeg har været... Ja, videoerne var på 3. max, hvor de står 3 mand bag en smoke med Eagles, hvor du kommer løbende ned til. Fordi du ved godt natebokken, ja. Det ved jeg godt, men det Ja, er godt, ikke og de stod under halvtaget, hvor jeg kan se dem i natebok. Derfor tænker jeg, okay, der er ikke Jeg noget. står ikke med det smuk der. Der er ikke noget, så bare ser frem, så er 5 mand i ansigtet. Det er stadig ikke mening, altså. Du ved, de er ikke Men anyway. Så prøv lige Janne, du prøver lige begynde med, nu skal jeg det med, der skal jeg høre noget sted. Altså, jeg Jeg stemmer synes, på der er også du. mange hjerneblødninger, når vi er ikke sådan one situationer sådan. Synes jeg. Når det er presset situationer. Ja, klart situationer der. Nogle gange, du så holde overblikket nogle gange, når det er i dit 2-1 eller 2-2. Eller Det er derfor jeg ser den, at det kan rent læse spillemæssigt, der synes jeg ikke, der er noget problem. Nej, der er du. Der er ikke noget problem med, men det er mere i Det er nemlig timing i hvor XMX. Jeg stemmer på grund af din timing, den stikker den Det ved jeg godt. Den er Du har verdens dårligste timing for den. hold nu kæft, jeg kommer. Altså, når vi skal Alt begrunde andet det, er så skal fint. vi også snakke om det. Helt seriøst. Altså, Alt colormæssigt, der er fuldstændig en, der er du nice. andet er fint, men din timing... Klart, det er lort. Jeg har verdens dårligste klodsspil der videre. Ja, men det er fint. Der er jo nogen, der mister 100%. Der er jo lige 2 mod 2, så det... Mister 100%. Så må der være en anden, der må have bomben, der kan være sidst. Hvem var det, der sang knille? Nej, så kan vi lave en Det er jo han eksklusiv. har forklaret sig på, hvorfor. Nille, du laver et nyt... Messel, så stemmer du bare. Enten vælger du du eller dig selv. Ja, okay. Den der stemmer på en anden, vælger så vel. Det er faktisk svært, fordi jeg har lyst til at drikke lige nu. Så er der ikke Nej, noget. så dybt seriøst. Det skal være seriøst. Hvad med dumme start? Altså, Hvad føler du? det er jo det, der er fucking svært. Fordi personligt, der er du fucking god, når du bare sidder og spiller for dig selv. Glem Nille. Og du skal jo ikke... Jeg er ikke med i den jo. Nej, det er ikke... Prøv at lytte på mig. Jeg lytter med. Personligt, du er fucking hjernedød. Taktisk, når du bare sidder for dig selv. Colormæssigt, som du overhovedet ikke skal... Hvad var det for en dreng? Monominister. Nej, Flæskminister. Smukminister. Hvad var det, så var en halv time eller sådan noget? Jeg er smukminister. Jeg Hvem er kan- smukminister? Det er næste spørgsmål. Hvem er smukminister? men colormæssigt, der skal du jo ikke give noget til holdet, men der er du stadig væk. Jeg er eneste, der synes, der er fucking meget. Ja, der er jo vildt varmt. Det er nice. Hvad, ja. Det er chill. Okay, men skal du nødt til at vælge? Du eller
Altså, hvad mener du så? Jamen, jeg kan da godt se, at jeg laver nogle dumme fejl, men jeg synes faktisk ikke, det er ret meget. Er det værd end du? Og for eksempel, hvis man... Er det værd end du? Okay, nu går jeg går direkte ud for SDFC, der føler jeg, at han har lavet flest fejl i forhold til mig. Det kan man sige. Jeg skal se, ja. Overall, nej. Men ja. Jamen, jeg siger, at jeg går ud for Det der kan jeg godt se. Jeg kan slet ikke se, hvad du har lavet i det der. Jeg kan se, at det er smoke. Det er Smoke. den kan jeg se, men jeg kan ikke se, hvad du mere har lavet. Nej, men hvad har jeg lavet? Positionere. Altså, Positionere. det er altså tanken. Det er det eneste problem. Alt andet er fint, men... Nej, positionere har ikke stemt. Det er bare hans aftale. Det Det er mere fordi, at normalt der holder I to ikke sammen. Jeg holdt buen rundt. Og I har generelt ikke nogen aftaler, jeg to. Og derfor vil jeg sige, I kan også have et problem med, hvor I positionerer i forhold til hinanden, fordi I ikke ved, hvad I skal stå. Så selvfølgelig bliver det svært, fordi der vil du mene, at han stiller sig forkert, fordi han ikke stiller sig i forhold til dig. Min positionering bliver også meget akavet, fordi enten så kan jeg stå sej, eller så kan jeg stå rav. Ja. Og så valgte han grav 4. Okay, så lad mig sige det sådan her. Kan I huske, fordi nu kan I huske den der fejl, kan I huske fejl fra mit spil? De der. Det var generelt små fejl. Generelt... Jamen, jeg er ligeglad med små fejl. Jamen, jeg kan nævne det, nu så har sagt, at du går ud, hvad hedder det, coils, hvad hedder ruller, og du stiller helt ud til højre, det er kæmpe idiotisk. Ja, det er en fejl. Det kan man nævne, det er jo en bummer, ligesom, i og med at du åbner dig for, at den AV kan komme frem. AK har langt lettere også, i og med at han kan se hele din krop, i stedet for kun dit hoved. Så det er jo også bare en fejl, som man kan Hvor sige. længere til træk der også. Ja. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg sidder bare hænger fast i sådan nogle små fejl. Sådan noget for sådan, når vi... Altså, Jeg har sådan, der står sådan 50 min værn, så den synes jeg, vi skal lade ligge. Fordi der er ikke en... Ja, vi skal i gang med at drikke, så jeg stemmer på du. Okay. Kom ind nu. Og vi skal lige passe på med, at vi ikke viser for meget vodka til ham her. Så længe vi kan se det. Han har jo ikke set vodka. Jo, han har.